Velkommen til denne her video. Selvom det ikke er aften lige nu, så vil jeg gerne lave min aftenrutine for jer. Jeg håber, I kan lide den. Men jeg starter altid først med at lægge på sofaen. Bare sådan. Så vågner jeg. Nå ja, skal jeg jo i seng. Så plejer jeg bare at gå ind og sove, når jeg er alene hjemme. Og jeg plejer også bare til en bold. Så er det så rodet, at jeg bare går i seng med det samme. Jeg plejer også lige at gå på toilettet, når jeg vågner. Men det overgår jeg ikke. Men det var så min aftenrutine. Håber, I kunne lide den. Like, abonner og subscribe og alt det der lort. Men jeg vil bare sige hej.